Jeg vil gerne lige ud på en skål og sige tusind tak, fordi I kom i aften for at fejre min fødselsdag. I er de bedste personer, jeg kender, så jeg er rigtig glad for, at I er her for at fejre det med mig. Og tak til min kæreste for at arrangere den her fantastiske aften, og jeg elsker dig. Skal jeg komme forbi? Nej, jeg har fundet ud af det. Vi må lige snakke lidt på den anden tidspunkt, ikke? Hej. Jamen, jeg er jo ikke deprimeret. Jeg har alt i mit liv, jeg nogensinde kunne drømme om. Er det det, du siger til alle de patienter, når du ikke ved, hvad der er galt med dem? Er de deprimeret? Undskyld, men er du ikke psykolog? Jo. Hvor ud fra, hvad du fortæller mig? Ja, men nu fortæller jeg dig. Jeg er ikke deprimeret. Så nu synes jeg, du skal åbne en af dine fucking bøger, og så finder du ud af rent faktisk, hvad der er galt med mig. Så er der serveret. Ej. Nu ser det lækkert ud. Jeg håber, du kan lide det. Jeg har aldrig lavet det før. Ej, det er spændende. Er det godt? Mm. Er det rigtigt? Jamen, det smager rigtig godt. Det er lort. Der er ikke noget vand at sige. Ellers så kaster du bare op. Nå, tak. Du kan bare lige gå ind til de andre, så skal jeg nok dreje det her. Okay, fedt. Cool. Ja, gaverne. Tak for dem. Jeg har ikke lige fået åbnet dem endnu. Jeg har haft travlt, men det kommer igennem, og jeg skal nok også sige tak til jer senere. Men skal vi ikke bare have en fucking fed aften? Og fyr den af! Jo! Skål! Skål!